Det er nemlig rigtig vigtigt, fordi den kommer til at afgøre, hvordan du også vil skrive Ringriderfesten på din plakat. Ringriderfesten er nøgleordet i første Y's billedkunsteksamensopgave på Sønderborg Statsskole. Ikke nok med, at plakaten er en individuel eksamensopgave, så er en af klassens elever også en mulig vinder og får sin plakat til at stå rundt flere steder i Sønderborg. Jamen, vi fik en henvendelse fra PR-komiteen i Ringriderfesten her på skolen, om statsskolens elever kunne have lyst til at være med til at lave Ringriderplakaten. Mm-hmm. Og det ville vi jo vildt gerne. Så det var simpelthen et ønske fra komiteen, og de henvendte sig til os. De har fået til opgave af Ringriderfestens forening at fange det ungdommelige blik og digitaliseringen i dette års Ringriderplakat. Vi lavede jo lidt en brainstorm i starten. Vi havde simpelthen besøg af Claus Thorsted fra komiteen for at stille ham spørgsmål om der er nogle billedelementer, der skal være til stede i plakaten. Og det er der faktisk ikke. Det var en ret stor oplevelse, eller ret stor overraskelse for os. Så der var fuldstændig frit slag i virkeligheden. Så klassen gik jo straks i gang med at tænke, der skal mobiltelefoner med, der skal computer med, der skal nogen vil have øller med. Meget ungdomligt, ikke? Selvom jeg tænker, det er nok til alle aldre i virkeligheden, ikke? I virkeligheden så fortolker de Ringriderfesten meget forskelligt, men det vil I kunne se, når I går rundt og ser produkterne. Altså i hvert fald spiller digitalisering nok en ret stor rolle. Cecilie, der blandt deltagerne, vælger at udtrykke digitaliseringen og ringridningen på den samme måde, som en skærm danner et billede. Jamen altså, vi fik jo altså at vide, at vi skulle lave noget fra ung til ung. Og der fik jeg jo sådan, okay, så kunne jeg godt lave sådan computer pixels, og det var også noget, jeg har inddraget i min plakat. Hvorfor tænkte du pixels? Er det brugen af digitalisering? Jamen det er mest med digitalisering, også bare, at du ved, der er mange unge, der er på nettet nu til dags og spiller spil og sådan noget, så er det meget sådan, det ligner meget det. Jeg har så tegnet efter en tegning, som jeg har fundet på nettet, og så har jeg, du ved, altså, jeg fandt jo noget pixel, som jeg snakkede om tidligere. Ja, så jeg bare tegnet dem op og ligesom lavet nogle detaljer inde i hesten. Jeg kan jo se, at det er en hest, du har designet jo, så ja. Du tager stadig det traditionelle til ringridningen. Tror du, at det måske kan hjælpe dig lidt på vej, at du har taget det traditionelle? Jamen, altså ringriden er jo en meget traditionel event, som vi har i Sønderborg og altså rundt omkring Sønderjylland, så det er jo altså det er jo vigtigt, at man har noget traditionelt i sin tegning. Hvad synes du selv indtil? Jeg synes, det altså, jeg er da lidt stolt selv, ikke? At man har kunne altså, lave sådan noget. Altså, jeg er ikke selv den kreative type, så, men jeg er da stadig lidt stolt af min tegning. I sin udgave af Ringriderplakaten har Rasmus mere tænkt på, hvordan man fanger folks opmærksomhed. Jamen, det har ikke rigtig været sådan inspiration som sådan. Det har bare været, man så sådan, tænkte man sådan lidt, hvad kan jeg gøre for ligesom at samle fokus fra mennesker, når de ligesom kører forbi et eller andet sted og tænker, et eller andet abstrakt eller sådan noget kunne det være sjovt nok at ligesom få mennesker til at tænke på. Den traditionelle hest af sten har været som en skabelon for Rasmus' plakat. Nej, men der er jo sådan en eller den her statue nede på havnen, som ligesom har den her ringrede hest, og så er der så en silhuet nedenunder. Så jeg har tænkt, at jeg ligesom ville tage den, og så ville jeg lave den med noget tape, og så har jeg så malet det fuldstændig sort, og så når jeg river tapen af, så er der ligesom den her hvide silhuet i sådan en stor, sort klump. Og så bagefter så vil jeg tage sådan nogle røde og nogle hvide streger, som ligesom alle sammen skal ligesom samle sådan et fokuspunkt på den her hest her. Så at man ligesom skal samle fokus på den. Opgaveformuleringen, det var jo fra ung til ung, altså at tale ud til det unge publikum. Ja. Føler du også, at du fanger det med din plakat? Jamen det føler jeg på grund af, vi fik at vide, at vi ligesom skulle have sådan noget med spil og sådan noget, og jeg tænker, der er ikke nogen unge, der tænker sådan. Unge, de tænker jo sådan et eller andet fancy eller farverigt og anderledes på en eller anden måde. Det er ikke så meget med spil eller telefon og sådan noget. Det skal bare være anderledes og spændende. Når en opgave kommer udefra, og ikke kun fra undervisningsstedet, kan opgaven få en helt anden betydning.
I starten var de sådan lidt betuttede måske over at have fået den her opgave. Men jeg tror, det gjorde en meget stor forskel, at vi fik besøg af komiteen i form af Claus Thorsted, som kom og var det synlige bevis på, at der rent faktisk er en efterspørgsel på det produkt, som eleverne nu sidder og arbejder med. Det giver noget helt særligt til skolearbejdet, når vi rækker ud over skolen, og der reelt er en virkelighed derude, der efterspørger noget, som man kan sidde med i skolearbejdet. Så det er ikke bare endnu en skoleopgave, som de jo er vant til at få så mange af. Ikke? Det her resulterer i noget, der kan ses ude i landskabet her til sommer, ikke? Og det giver en helt speciel stemning. I hvert fald så spurgte jeg klassen om de var klar på opgaven, og om jeg skulle gå ud og udvide antallet af mulige deltagere i den her konkurrence, så andre på skolen også fik lov til at byde ind og være med i konkurrencen. Men det blev de meget fornærmet over, og det måtte jeg absolut ikke. De ville selv have den her opgave, fordi de var helt klar på, at så øgede deres chancer også for at vinde, og at det blev deres produkt, der vandt. Jamen, altså det er jo... Det viser jo lidt, at altså, folk har tillid til, at vi kan lave noget, og så kan man ligesom sige, ja, så får jeg lov til at måske give noget til andre. Overvejelserne til plakatens udtryk betyder også en del, når det er en eksamensopgave. Ja, man er da lidt sådan, at man skal tænke på, at der skal mange ting på, som man kan sige noget fra, når man skal til eksamen, og ikke bare, at den skal op og hænge i byen. Det er lidt vigtigt. Udover at plakaten skal tale til det yngre publikum, så er der også plads til at lade kreativiteten tage over, som man ser med de forrige års plakater. Og hvis man ser på den udmærkede hjemmeside, som Ringrede Museet har lavet over de tidligere plakater, så kan man se, at det er en vidt forskellig tilgang, man har haft hen over tid. Nogle er simpelthen decideret fotografier, andre er meget, meget enkle plakater, og andre er meget brogede plakater, så det er, det er i virkeligheden, vi tror, at Claus Thorsted mente det, da han sagde, at der er meget frit slag, og det passer også rigtig godt. Har det været et godt samarbejde generelt i klassen, selvom I arbejder solo? Ja, det er meget godt, altså, vi kan snakke med hinanden, og vi kan ligesom fortælle hinanden, okay, det der kunne du måske gøre, og de farver kunne passe godt sammen og sådan noget, så det er rigtig fedt. I lokalet er der lidt delte meninger, om der er gået konkurrence i den. Men man er enig i, at det er godt, så længe der er en fra klassen, der står bag årets ringridere plakat. Ja, selvfølgelig. Alle vil jo gerne kunne være fedt, ligesom at tænke sådan, at i 2019, der væk, havde jeg jo min plakat til at blive vist i hele Sønderborg. Så det er, der er jo lidt, folk vil gerne ligesom have den bedste her i klassen. Nej, altså, det ved jeg ikke. Selvfølgelig, altså, man vil gerne have sin plakat op at hænge, men det er da ikke fordi, at altså, det er bare fedt, der er en for klassen, der vinder. Jeg synes, eleverne er utrolig dygtige til at hjælpe hinanden i den her proces og give hinanden sparring. Du kunne da også gøre, prøv at gå og se, hvad Karoline har lavet. Det er de i virkeligheden rigtig, rigtig dygtige til. Det er ikke kun mig, der kan vejlede her. De kan også vejlede hinanden, og det gør de. Og det er de dygtige til. Jeg skulle også normalt lære bare sådan her. Åh! Oh. Ja, det er faktisk lidt sådan.